For at komme igennem denne pubertetsfase er man nødt til at få støtte fra dine forældre. Fordi at du vil opleve stor forvirring mellem hvilken rolle du skal spille i verden. Det vil medføre, at du måske vil gå ned med stress eller mere. Ligesom, der er et hierarki i ens klasse, hvor der er ligesom nogen, der er mest populære, og nogen, der er ikke populære. Og det kan jeg vise her. Jeg har taget mig, professor Wolf, Günther og kammerat Boris. Jeg er så ligesom ham, der hersker i klassen. Jeg vil hele tiden for at vise, at det er afmærket mit territorium, hvad man kan sige, sende slag ned til Günther, som så aldrig vil sende slagene op igen, fordi han er autoritetssky for mig. Så vil han lade det gå ud over Boris, fordi han er ligesom den mere stille, den ikke så højtråbende. Og dermed vil Boris ligesom være syndebukken. Boris vil komme til at være ham, som får det skidt, dårligt selvværd, og det er jo ikke bedre, hvis han i forvejen ikke får hjælp på hjemmefronten. Og derved, det er den måde, man begynder at skære i sig selv og komme ud i alt det der råd. Dette har min interviewer Günther og min kammerat Boris prøvet at være ude og finde et eksempel på.